Mit navn er Martin Damgaard. Jeg er direktør i Local Spirits, og så er jeg også en af de ansvarlige for det her Eco Spirits-projekt i Danmark. Eco Spirits er den første cirkulære løsning til levering af spiritus i verden. Så det vil sige, at vi går ind og erstatter indgangsglas med nogle beholdere, der gør det muligt at levere spiritus til bare restauranter og hoteller, bruge det, få det tilbage, rense det og levere det igen i en fuldendt cirkel. Og en af de allerstørste klimasyndere i vores branche, det er engangsglas. Fordi det, der sker med glasflaskerne, når de er blevet brugt, så ryger de i en plastikcontainer. Og det betyder, at CO2-impacten eller påvirkningen på at bruge engangsglas er ret stor. Vi leverer de her EcoToads med en rigtig smart hældeenhed, en såkaldt smart pour, som gør, at man fuldstændig præcis ned til centiliteren kan hælde på enten flasker eller direkte i drinks. Når man har brugt de her EcoToads, så er de super nemme at stable. Så det vil sige, at inden vi kommer og afhenter dem, så er det nemt ligesom at pladsoptimere og have dem til at stå. Oven i det kan man sige, at hver gang vi har fuldført en cyklus rundt med en beholder, så bliver der plantet et træ.